På side 238, det er det, der jeg har fotokopieret her, der opsummerer de noget af det, vi har snakket om med hensyn til altså vektorers koordinater. Så den vil jeg bare lige pege på. Ikke? Det, der står her, det er nulvektoren, det er 0,0 selvfølgelig. Hvis man har et tal, så kan man gange en vektor med et tal koordinatvis ved at gange tallet ind på både første og anden koordinat. Og specielt så kan man få den modsatte vektor, hvis man ganger med minus 1. Og sum og differens, det har vi også snakket om, det gør man også bare koordinat for koordinat. På side 239, der er der et eksempel, hvor vi skal bruge både de her regneregler heroppe. Hvad jeg lige skulle fjerne? Og det kunne jeg så ikke få lov til. Det er også lige meget, det kan jeg lige om lidt. Både de her regneregler, og så det her koordinatrepræsentation. Så der kigger vi på det her eksempel, hvor vi har a, det er 2,-3, og b, det er -1,4. Og så som eksempel, så bare lad os tage den sidste her, vi tager og kigger på. Så, vi har a-vektor, det er lige med 2,-3. Og I skal, jeg håber virkelig, I begynder at læse lidt i bogen, her når jeg får fingrene i jer igen. Men nu har vi jo kørt enormt meget, hvor jeg har fortalt jer det hele. Men bøgerne er gode, og de der eksempler, de er gode. Og dem, der læser, kan finde ud af at læse bøgerne selv, de er rigtig godt hjulpet. Nå, så vil vi gerne have... Nu skal vi sidde her, det var da irriterende. Nå, det var det. Så vil vi gerne have, hvad står der? 3a minus b plus 2b minus vektor a. Og jeg har lov til at regne fuldstændig som var det her tal. Alle regnereglerne er de samme, alle dem vi har set indtil nu. Så jeg reducerer selvfølgelig, før jeg begynder at sætte vektorerne ind. Så 3a minus a, det giver 2a vektor. Og minus b vektor plus 2b vektor, det giver plus b vektor. Og så kan jeg sætte ind. Så bliver det 2 gange 2,-3 plus minus 1,4. Og så ganger jeg jo selvfølgelig bare, altså ganger her, så er der et tal gange med en vektor. Hvordan er det, jeg gør det? Jeg ganger tallet op både foran og for neden. Så der står både på første og anden koordinat, så der står 4,-6 plus minus 1,4, og det vil sige, her lægger jeg to vektorer sammen. Hvordan gør jeg det? Det gør jeg koordinat for koordinat, så det bliver 4 plus minus 1, og minus 6 plus 4. Så det giver jo selvfølgelig 3, minus 2, og det er også det, der står her. Så simpelt er det. Nu synes jeg, at I skal gøre det, at I løser øvelse 2.6. Og når I har løst den, så løser I den, I løser øvelse 2.6. Og så bagefter, så løser I så den opgave, jeg beder jer om at løse. Altså den, jeg gav jer i papirform sidst. Jeg skal nok også uploade den på Lectio. Men det var jo, man skulle sidde og tegne og alt muligt. Så løs de to opgaver, øvelse 2.6 her, og så den der anden der, som jeg gav jer sidst. Og så er vi færdige for i dag.